Velkommen til 19-nyhederne God aften. I dag skal vi se på den pædagogiske udvikling af at sprogstimulere børn af anden etnisk herkomst. Der er stigende fokus på at sprogstimulere børn med anden etnisk herkomst med henblik på at få dem inkluderet i fællesskabet og gøre dem skoleklar. Vi har et klip fra børnehaven Fjeld, hvor vi følger pædagogernes daglige rutiner og ser på, hvordan at pædagogerne er med til at skabe en fælles aktivitet, relationer mellem de tosprogede og danske børn. Det er med til at sprogstimulere børnene og skabe inklusion. I dag der skal vi lave sådan en aktivitet, hvor vi skal lære hinanden lidt bedre at kende. Og I skal få et godt sammenhold. Og så at I har det her fælles at lave sammen. Så vil jeg læse den her bog op, og det er en bog, jeg har læst før. Så I kan måske godt genkende, hvad det er for nogle figurer. En dag, der kom der, og det var så den her, gående, og den hørte en mærkelig lyd. Den kender jeg godt. Nu er det ikke lige dig, der skal sige noget nu. Hvad er det her så for en figur, Jasmin? Vægge. Kan du ikke se, hvad det er for en figur? Det er sådan en, du ved, ligesom når man har sådan en lille, sådan noget, der ligner lidt en kjole på. Kan du fortælle mig, hvad den her figur, den har? Nej, Vægge. Nu er det lige Jasmin, jeg spørger. I skal huske, I skal lære at vente på tur. Når der er en, der bliver spurgt, så skal man vente. Hvad er det for en figur? Det er en pige. Det er en pige, det her, Jasmin. Kan du sige pige? Pige. Flot! Se! Det var rigtig dygtigt. Så er det så pigen, hun har den her mærkelige lyd. Og hvad er det så for en? Så kommer der sådan en her gående. En klovn! Det var rigtigt, Jasmin. Det var virkelig flot. Nu er det lige Jasmin, vi snakker med. Så må I lige vente, til det bliver jeres tur. Ej, hvor er det godt, Jasmin. Ja, det var da en hyggestund, vi lige fik lov til at overvære her i børnehaven Fjeld. Jeg står her med pædagogen Marianne, og jeg vil høre dig, hvad er jeres intentioner med arbejde med at inkludere de tosprogede børn med de danske? Ja, men vores intention med den her aktivitet, det var at skabe et fællesskab. Og det med, at vi valgte den samme bog, som de lige havde læst, det gjorde altså sådan lidt, at den her udlænding, Jasmin her, der ikke er ren dansk, hun kan jo så nogle gange huske, hvad det er, de her figurer, de hedder. Og så skaber vi fællesskab, som de har sammen, hvor de bliver venner, og de virkelig sådan kan få en relation. Og det gør vi jo ved at bekræfte i det her barn, og give den følelse af, at den har noget at tilbyde, og den er noget særligt her. Ja, det lader til, at pædagogerne i børnehaven Fjeld, de arbejder virkelig hårdt på at få inkluderet de tosprogede børn. Nu stiller vi om til Charlotte i studiet. Jamen, sikke en solstråle historie for børnehaven Fjeld. Dette giver helt sikkert de tosprogede børn en meget lysere fremtid. Vi vil nu stille om til Inge-Lis, leder af børnehaven Fjeld. Hej Inge-Lis, er du med igennem? Hej. Det var virkelig en rigtig fin historie og et rigtig godt arbejde, I gør ude i børnehaven. Jeg vil lige høre lidt om, hvad gør I for, at de tosprogede børn og de danske børn føler sig ligeværdige? Det var et rigtig godt spørgsmål, og det er selvfølgelig noget, jeg rigtig gerne vil svare på. Her i børnehaven Fjeld, der kan vi ind og anerkende børnene for, hvad de virkelig kan, og så arbejder meget i forhold til deres kompetencer. Og på den måde så finder vi ligesom et fælles tredje sammen, så vi har noget sammen med de andre børn, og får skabt fællesskab på den måde. Og så har de ligesom en relation sammen og søger hinanden her i børnehaven. Og vi går ligesom ikke ind og arbejder på den måde, som det kan godt være, at nogen de kommer til det, men arbejder på den måde, hvor man går ind og kigger på, hvor de kommer fra, hvad mad de spiser, og hvad deres religion er. Men her, der finder vi ud af, at der er nogen, der er gode til at spille fodbold, der er nogen, der er gode til at købe kommunekar, og det er ligesom den måde, vi arbejder på. Og vi siger tak til Inge-Lis for en dejlig aften her i 19-nyhederne. Ahmed, ved du hvad, det er fordi, der hvor Ahmed han kommer fra. Han har dræbt to! Ja, Ahmed, det er fordi, der hvor Ahmed kommer fra, der har de ikke kæledyr på samme måde som i Danmark, og de forstår ikke. Han her forstår ikke for dyr, han har ikke empati for dyrene. Hvad? Vel? Så det er derfor, Ahmed.